I det kapitalist samfund, er der så øh, sådan noget som politi? Ja, der er, okay. der er sikkert masser. Og masser af forskelligt øh, politi. Altså ligesom hvis du går en tur på, øh, nu har jeg jo strøget i København som reference, der går jo G4S-vagter, øh, mm. og det er jo egentlig dem, der tager sig af på strøget. Politiet kommer måske og henter dem, hvis alting går virkelig galt. Mm. Øh, men ellers så er det jo sådan set et privat politi, der findes på strøget i, i København. Det er G4S, der egentlig agerer ordensmagt der og sørger for, at tingene øh, går sådan på en nogenlunde gelinde måde og egentlig jagter butikstyve. Altså hvis G4S ser en kendt butikstyve, så følger de jo efter ham rundt på strøget for at beskytte de butikker, de, øh, øh, der, der betaler dem for at opretholde de her ting. Så ja, der vil være politi, der vil også være øh, vagter og vagtværen og... Øh, alle mulige ting, og jeg tror, at det vil fungere bedre, end det, det gør i dag. Altså, det er min klare overbevisning, at et privat finansieret politi ikke vil koncentrere sig om, hvad du eller jeg ryger. Ja. Altså det, hvem, hvem gider at tage penge op af deres egen lomme, og så, få, altså, og så bestemme, hvad naboen skal ryge? Det tror jeg ikke vil være særlig udbredt. Det er kun noget, man kan få politiet til at gøre, hvis man har en masse skattepenge, man kan smide efter dem. Hvad gør vi så med alle de her, hvis lad os nu sige, at vi fik et øh, anarkokapitalistisk samfund? Hvad gør vi så med alle de her øh, svage personer, som ikke kan tage vare på sig selv, eller måske ikke har de, hvad skal man sige, de bedste muligheder i sådan et samfund? For jeg kan forestille mig, at der kommer en del mere ulighed i forhold til det du beskriver. Jamen det gør der muligvis også, og jeg er ikke, jeg er ikke ked af ulighed. Altså folk har forskellige forudsætninger og forskellige i øvrigt lyster til at arbejde meget. Din lyst til at arbejde er for eksempel helt enormt meget større end min, og derfor får du også resultater, der er bedre end mine, fordi selvfølgelig skal du da det. Øhm, så ja, der skal, der skal på en eller anden måde løses nogle ting med at passe på mennesker, der ikke kan passe på sig selv, men øh, jeg tror, folk vil være meget mere ansvarlige. Øh, jeg tror, folk vil tegne forsikringsordninger. Forældre vil tegne forsikringsordninger til deres børn, øhm, hvis der skulle ske dem noget, hvis de skulle blive handicappede, få, få nogle handicappede, et eller andet. Der vil blive nogle private mekanismer, også med velgørenhed, der vil være meget mere udbredt i dag, fordi jeg tror, at det er jo sådan, hører jeg fra mange, at øh, velgørenhed, ja, jeg betaler alligevel en halv million om året skat, ikke? Altså, jeg har betalt min velgørenhed. Jeg tror, at folk er vilje til at være øh, storsindet med deres tid og ressourcer, også vil være større, hvis de ikke var tvunget til at skulle være det igennem statsmagten. Så ja, der er der nogle udfordringer. Det er der 100 og jeg har ikke svaret på hvordan man løser alle udfordringer, men også bare det, at jeg tror at også, der vil være færre, der har brug for hjælp, fordi man vil også, jeg tror også, der vil være et arbejdsmarked til folk der kunne mindre tror du ikke at altså jeg, jeg jeg sidder også sådan og tænker når du siger at alle stoffer skal sådan hvad skal man sige være legaliseret, der er der nogle grupper som øh, overhovedet ikke øh, altså kan styre øh, de her stoffer hvis de bliver legaliseret, som ligesom de kan ikke håndtere de frie valg, og de bliver meget hurtigt afhængige af det. De har jo brug for noget hjælp for ligesom at komme ud af det. Så, og hvis du bare også giver virksomhederne mere frit spil, så ser man jo allerede virksomheder i dag, at de gør deres produkter utrolig altså afhængighedsskabende, hvilket der ligesom er alle de her lov og regler, vi har ja. til at ligesom lave en modstand mod, at de skal blive alt for stande for at hjælpe den almindelige borger, som måske ikke kan se igennem fingeren med, med de her ting, de virksomheder, de laver. Der er sådan, måske nogen, der vil, øh bruge flere stoffer end der er i dag. Det er, det er bare noget, jeg er villig til at leve med i forhold til at jagte folk for at træffe det frie valg. Så må vi, vi må gøre noget, vi må hjælpe dem, vi må også bare finde os i, at frihed kommer med en eller anden pris. Altså, øh, og det er så en pris, jeg eventuelt er, er villig til at betale. Og jeg tror også at nogle gange, at man kommer til at se sine medmennesker som dummere, end de egentlig er. Altså sådan... Rigtig tit, så ser man sig selv som sådan en slags øh, model for den bedste borger, der findes i verden. Sådan, jeg kan finde ud af det, og ja, ja, hvis koffein, øh, eller hvis heroin var øh, var lovligt, så ville jeg ikke tage det, og øh, jeg kan godt styre øh, koffein og nikotinprodukter og alle de der ting. Men så alle andre, nej, nej, nej. Det, det kan de slet ikke. Jeg tror, at folk også er en lille smule klogere, end man nogle gange giver dem credit for. Øh, så jeg tror simpelthen ikke, at verden vil selvdestruere i sådan en, en flodbølge af narkomani, selvom selvom at man ikke blev jagtet rundt af politiet i forhold til at ryge cannabis for eksempel? Altså, jeg tror, der er en, en nogle grupper i samfundet, der simpelthen bliver nødt til, altså der simpelthen ikke kan styre det her. Det ser man også lidt over i USA, altså med alle de her fentanyl over overdoses ikke, der er derhenne. Altså, så jeg tror, der helt bestemt, der er en gruppe, der har brug for hjælp, men jeg tror, du har ret i, at der er mange flere, der selv kan kontrollere det, end vi lige og tror. Men der er jo altså også den her gruppe her, som, som særdeles, i højst særdeleshed har brug for hjælp. Man kan så sige for de hjælp i dag. Altså der er stadigvæk fandt doser, selvom det er ulovligt. Altså, ja. Jeg kan ikke se at det har hjulpet. Altså der er stadigvæk Ej. masser af mennesker der er narkomaner, øh, og har det dårligt og alle mulige ting. Og, øh, og hvor, hvordan hjælper staten dem i virkeligheden? Så øh, jeg kan kun jeg, jeg ser kun at verden vil blive bedre hvis man indfører mere frihed også på det område. Øh, og det, nu sker det jo nok også Tyskland. Øh, ja. øh, afkriminalisere i et eller andet omfang. Mm. Og det er danske politikere er jo også helt op i øh, det røde felt over for de uge uh, Nej, så den store nabo mod syd, der kan man bare køre derned og skaffe sig noget cannabis. Det, øh, det kommer til at have en indflydelse. Men det er glimrende. Det er den vej, verden går, tror jeg. Alt det her, du siger lige nu, det får mig til at tænke på et stort øh, filosofisk spørgsmål til dig. Øh, fordi at hele det her samfund er jo bygget op, lyder lidt til at den præmis, at mennesker er gode, så... Tror du generelt, at mennesker er gode eller onde? Jeg tror ikke generelt, at mennesker er gode eller onde. Det er sådan en blanding. Altså, vi er mange ting samtidig. Så jeg tror, man meget hurtigt kan falde i en ret grim fælde, hvis man. Ja, både det ene og det andet faktisk. Men lad os bare sige, at man tror, at mennesker er gode, og der er mange på den her libertanske fløj, jeg er på måske sådan den lidt mere bløde libertanske fløj. Der er også, sådan, der er også venstreorienterede og der, der er sådan forskellige fraktioner, og det er der altid inden for sådan noget øh, politisk halvøje. Men der er nogen, der helt er overbevist ind til benet om, at mennesker er gode. Alle er gode, og alle er gode intentioner og sådan noget. Og det er den slags mennesker, der tager til øh, Marokko, og går rundt i bjergene, og kommer galt af sted og sådan noget, fordi mennesker er ikke kun gode. Man skal anerkende, at mennesker er utrolig mange ting. Nogle er gode, nogle er onde, nogle er lidt det hele, og nogle er nogle gange det ene på det ene tidspunkt og nogle gange det andet på det andet tidspunkt. Så man skal helt sikkert lave øh, en kultur og et system og et samfund, der har nogle kontrolmekanismer. Mm. Altså, og de, kan, de kontrolmekanismer kan sagtens være øh, private. Ja. Men hvis der ingen kontrolmekanismer overhovedet er, og ingen konsekvenser er for dårlige mennesker, fordi man bare tror, at alle mennesker er gode, hvis de bliver helt frie, jamen, så har man misforstået noget i menneskelig natur, fordi der findes virkelig nogle... Ikke særlig rare mennesker, der ikke skal have frit spil, og som egentlig helst bare skal sidde i fængsel. Også selvom det var et privat fængsel. Mm. Øh, så nej. Øh, har, du, øh, har du stødt på folk, der mener, at mennesker kun er gode? Ja, altså, jeg har på folk, der sådan siger, at de prøver at se de bedste i alle mennesker. Ja, det er... øh, men, men, men man, kan sgu hurtigt afkode, øh, tror jeg, at alle mennesker ikke er gode. Altså, det, det, tror jeg, det er det færreste, der tænker, at alle mennesker er gode. Ja, men det er jo bare, jeg mener, ja. jeg mener, mere om, om helheden, altså at mennesker er gode. Altså, største delen hmm. Har potentiale for alle mulige ting. Altså, vi er jo heller ikke, os to er jo heller kun gode. Ah, nej. Hvis, lad os sige, at man gav os uendelig magt og ingen konsekvenser ved at udøve den, hmm. så skal jeg da ikke kunne sige mig fri for, at på et eller andet tidspunkt, så vil det sådan køre fuldstændig af sporet. Ja. Altså, øh, det er jo også lidt, at man tror på karma og sådan ja. nogle ting. Det, det er jo også en ting, ja, så, jeg så, ja. så man skal have, nogle, man skal have nogle, nogle fornuftige begrænsninger og nogle fornuftige incitamenter til at opføre sig pænt over for andre. Øhm, så, så det tror jeg da bare, man skal, man skal sådan have for øje, når man bygger. Altså ja. når, man, når man indtænker sådan en eller anden samfundsmodel, at mm. vi skal give det gode mulighed for at udfolde sig, og så skal vi prøve at begrænse det dårlige, øh, så godt vi overhovedet kan.